Den første, der får lov til at spørge dig om noget, det er Lars Løkke Rasmussen, vores statsminister, der har forberedt nogle spørgsmål til dig. Værsgo, Lars. Tak for det. Hej, Andreas. Du drømte om at blive den første dansker i rummet, og det lykkedes for dig. Jeg tror til gengæld ikke, du... Må jeg bede dig om at stille spørgsmål igen, for jeg glemte at give dig den der. Godt. Undskyld. Så starter vi forfra. Hej, Andreas. Rart at se dig, rart at tale med dig. Du drømte om at blive den første dansker i rummet, og det lykkedes for dig, men jeg tror ikke, du drømmer om, hvor meget det har betydet herhjemme, hvor stort et engagement, hvor stor en interesse du har skabt herhjemme. Jeg tror simpelthen ikke, du drømmer om, hvad der venter dig, når du kommer hjem. Men det, jeg egentlig vil spørge dig om, det er, at da vi talte sammen for nogle dage siden, der sagde du, at noget af det, du selv havde de stærkeste personlige forventninger til, det var at tage sæde foran det her store panoramavindue, du fortalte mig om, og så se ned på jorden. Og jeg vil egentlig bare spørge om du har haft tid til at sidde og kigge ned på jorden, og hvad tanker du har gjort der i den forbindelse. Jamen, jeg har heldigvis haft ikke meget tid, men lidt tid har jeg hver gang. Jeg har et par minutter mellem mine arbejdsopgaver, og så flyver jeg derhen så hurtigt jeg kan og sætter mig i kupler. Det er et fantastisk sted at sidde og kigge ned på jorden. Med de 7 vinduer, der er, der kan man faktisk se hele jorden gennem vinduet, så det er meget, meget svært at beskrive, hvorfor en anden planet og kigge ned på den her jord for at finde ud af, hvad der var. Vi talte også om, hvilke tanker, der så går igennem hovedet. Vi talte om, at nogle af dem, der har været før dig, nærmest har haft sådan en følelse af en slags religiøs vækkelse, eller man har tænkt på at få sat i perspektiv, hvilken skrøbelig størrelse jorden i virkeligheden er, når man betragter den udefra. Kan du sige noget om, hvordan du føler det, hvilke tanker, der er gået igennem dit hoved? Men helt sikkert en af de første ting, jeg lagde mærke til, det er, hvor tynd den her blå atmosfære er, som ligesom udgør den barriere, der sikrer alt liv på jorden, og som sikrer os mod, lad mig sige, det sorte univers, som omgiver jorden. Og man får virkelig en fornemmelse af den kæmpe kontrast mellem vores blå planet, som virkelig lyser skarpt op, og så det kulsorte verdensrum, som omgiver os. Så det er helt sikkert, at man får en fornemmelse af, hvor unik og hvor fantastisk vores planet er, og hvor vigtigt det er, at vi passer på den. Så skal jeg spørge dig om noget mere jordnært, fordi at jeg spurgte på min egen Facebook, hvad kunne man have lyst til at spørge Andreas om? Og der var der en lille pige, Laura, på 10 år, der spurgte, at hun gerne ville vide, om det at blive sendt ud i rummet kan sammenlignes med en vild og hård rutsjebane. Jeg kunne også spørge, hvordan var det egentlig at blive skudt afsted der? Er man bange eller hvad? Som vi har brug for at forstå lidt mere, hvor vigtige de er for vores planet. Lars Løkke, jeg tror faktisk, der skete det, at du kom til at tale, mens Andreas var ved at sige noget, så han hørte dig faktisk ikke. Så du må gerne stille dit spørgsmål en gang mere. Jeg stiller et spørgsmål igen, Andreas, fordi for at få hjælp til at stille nogle skarpe, relevante spørgsmål til dig, så har jeg spurgt på min Facebook, og der er en lille pige, der hedder Laura på 10 år, der siger, at hun gerne vil vide, om det at blive sendt ud i rummet kan sammenlignes med en vild og hård rutsjebanetur. Og i forlængelse af det, så kunne jeg måske spørge dig, var du bange, da du sad der i Kazakhstan, lige før, at de blev skudt op? Hvad tanker gik gennem hovedet lige der? Jeg vil ikke sige, at jeg var bange, men jeg havde helt sikkert en følelse af at ligesom have mistet kontrollen lidt, fordi i de 9 minutter, raketten tændt, der har vi simpelthen ingen mulighed for at overtage styring eller foretage os noget som helst. Vi kan bare holde fast så godt vi nu kan, og så vente på, at raketten bliver slukket efter 9 minutter.
Så helt sikkert, der var der lidt spænding og også lidt nervøsitet, vil jeg sige. Men ellers var det en underlig fornemmelse, synes jeg, fordi på en rutsjebanetur, der har du ligesom en fornemmelse for fart. Du kan mærke vinden blæse, du kan se, hvem siger, omgivet tus. Se, det der, det er jo det, vi kender. Du har jo drømt om at blive astronaut, siden du var en lille dreng, og nu har dit hårde arbejde båret frugt, og det tror jeg, vi alle sammen er altså bjergtaget over at følge, hvordan man på den måde kan sætte sig et mål og nå succes. Og så er det jo relevant at spørge dig om, at nu du har indfriet din største drengedrøm, om den så også lever op til alt det, du har drømt om. Jamen helt sikkert, altså at komme ombord på rumstationen er noget meget, meget, meget unikt. Altså det er svært at beskrive helt, hvor stor den er, og hvor meget plads vi har heroppe, selvom vi er 9 ombord her i øjeblikket. Så det er jo et unikt laboratorium, hvor vi kan lave noget rigtig, rigtig spændende forskning. Så indtil videre har jeg haft... jeg har været rigtig, rigtig glad for at være heroppe, så det var fuldstændig op til mine forventninger. Og så er det måske dumt at spørge om det, jeg nu vil spørge dig om, men alligevel, altså, hvad glæder du dig til, når du kommer hjem igen? Jamen, altså, når jeg kommer hjem, så glæder jeg mig nok til at have lidt ferie og bruge noget tid med min familie. Altså, de sidste par år, det er ikke kun... mig det går ud over med hensyn til arbejde, men også min familie, de har skulle undvære mig i meget lang tid, mens jeg har været væk til træning i Amerika og i Rusland og Canada og Japan, så for nok, jeg glæder mig til at tilbringe lidt tid med dem. Kære Andreas, da vi talte sammen i sidste uge, der talte du om, at når du kom hjem, så vil du investere lidt tid i at fortælle danske skolebørn og universitetsstuderende om projektet, og derfor vil jeg gerne spørge dig om, hvorfor ligger der så meget på sinde, og så måske lige et tillægsspørgsmål. Når man har den her drøm, du har haft, og den er gået i opfyldelse, hvad er så den næste drøm? Ja, det er et godt spørgsmål, hvad er den næste drøm? Men med hensyn til det første spørgsmål, jamen, der er mange, mange svar. Altså først og fremmest, så er det jo for at give lidt tilbage, altså... Grunden til, at jeg selv blev interesseret i rumfart, og grunden til, at jeg valgte at blive uddannet som ingeniør, det var, at jeg blev inspireret af andre voksne, der kom til mine skoler, da jeg var barn, og fortalte om det interessante arbejde, de lavede. Og der kan man sige, at rumfart er jo helt, helt unikt og enestående i, hvordan det kan inspirere børn og unge og åbne deres øjne for de naturvidenskabelige fag. Ikke kun rumfart, men alle de naturvidenskabelige fag. Derfor så er det en rigtig, rigtig god mulighed, vi har for at komme ud og fortælle børn og unge om hvad det er, der er så spændende ved videnskaben. Desværre har matematik og de naturvidenskabelige fag lidt et ry af at være hårde og måske lidt kedelige. Og det synes jeg er fuldstændig forkert. Og forhåbentlig så kan jeg være med gennem mit arbejde her på Rundstation til at vise, at det er slet ikke rigtigt, at det faktisk er rigtig, rigtig spændende, og det vi laver heroppe er ikke alene spændende, men også vigtigt.